Wie bei Jan Matzer, Rui, Mann, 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 Mann. Thank you.
Ted Hawkins. Det var et bookroom, og tænk nu en mand af det. De er for mig, der er nummer 8. Der er nummer himmel. Det er nummer 8. Når det første, de lider af, i den måned ude af himmel. Jeg vil have